Det er nu blevet den årlige foreningernes dag her i Bytorv Horsens, hvor en masse forskellige klubber og foreninger vil vise, hvad de kan byde på af aktiviteter. Og det er alt fra FOF for Horsens Svømmeklub og Tandemklub og Squaredansere, lystfiskere og sågar et kvindekor Crescendo og Horsens Garden og mange andre ting. Her er det medlemmer fra Horsens Videoklub, der er ved at gøre deres stand klar. Og FOF er også ved at gøre klar. Der er 11 foreninger, som alle har en stand. Her er det. Og de mangler piloter, som fører af tandemerne, når de er ude at cykle med en blind passager. Så der er virkelig mange ting, man kan gå til i sin fritid. Her er det square dance. Mit navn er Jan Karnø. Jeg er næstformand i Horsens Omegns Sportfiskerforening, som er mødt op her på foreningsmessen for at se, om vi kan være interessante for nogle unge mennesker. Vi gerne have flere unge mennesker i foreningen. Kniber det med at få unge til at interessere sig for lystfiskeri, sportsfiskeri? Nej, der er en hel del, der er interesseret, fordi det viser sig jo, når vi er ude med skoleklasser, at halvdelen har fisket sammen med deres forældre især. Men der er jo mange tilbud i dag, og mange af tilbudene er monopoliserende. Det vil sige, at hvis man er på fodboldholdet, så møder man altså til træning og til kampe, og så kan man ikke rigtig være med andre steder. Vi vil gerne fange mange flere fisk, end vi gør, og tendensen er desværre ikke opadgående alle steder. Vi kan finde nogle enkelte steder, hvor det ser pænt ud. Fjorden har lidt meget, især under tørke her sommer. Laver I nogle specielle arrangementer for unge mennesker, så de kan få lyst til at fortsætte med at være lystfiskere? Ja, vi har en fiskeskole hver anden mandag i sommerhalvåret. Vi starter 1. marts og slutter med fredningstiden i Bærsgrøn 19. november. Der kan man møde op uden at have noget som helst. Har I noget klublokale? Ja, vi holder til i Vesthallen. Hvorfor er I her i dag? Vi er her for at reklamere for vores klub, så vi kan få flere medlemmer. Og hvad er det for en klub? Det er en klub, hvor der vi kører kunstrulleskøjteløb.
Hej, jeg hedder Jason, og jeg er en af trænerne for Horsens Rulleskøjteklub, som hører til Søvindhallen i Søvind. Er det svært at træne de unge piger? Ja, det kan være udfordrende at træne de ældre piger, når de kommer op i lidt højere teenage-alder. Men de er alle sammen meget dedikerede, og de elsker sporten, så nej, de er faktisk rigtig dygtige til træning. Men det kræver, at man kan stå på rulleskøjter i forvejen, for at man kan komme ud til søvning? Nej, det gør det ikke. Vi har en forskellige hold, 1-5, hvor hold 1 er nybegynder, og der kan man komme søndag kl. 10. Hver søndag har vi for nybegynder. Så kan I få 3 gratis prøvetimer, og så kan I finde ud af, om det er noget for jer. Goddag, jeg hedder Mathias. Jeg kommer fra Horsens Garden. Vi blev stiftet i 1942 og har i år haft 80 års jubilæum. Hvis man gerne vil være medlem af Horsens Garden, så kan man komme op mandag og onsdag mellem 17.30 og 18.30 og prøve at se, hvad det er, der foregår i vores dagligdag. Og så kan vi altid få en snak om, hvad man godt kunne tænke sig ved os. Hvor har I lokaler hen? Vi er på Lindvigsvej skolen. Det var også den skole, man engang kaldte Søndermarksskolen, ikke? Jo, lige præcis. Den gamle Søndermarksskole. Og der har I lokaler? Vi har lokaler nede i kælderen. Er det svært at få unge mennesker til at blive interesseret i vores skab? Vi har ikke haft det største held endnu, men vi håber på, at der kommer rigtig mange nye drenge fremadrettet. Jeg hedder Karen Sørensen, og jeg er formand for spørgelandsgruppen Join Hands her i Horsens. Jeg hedder Ketty Jensen, og jeg er med i bestyrelsen, og vi elsker at danse hverdans og have et godt fællesskab i klubben. Vi vil gerne have mange flere medlemmer i klubben, fordi det er sjovest, når man er mange dansere. Og vi har en caller, der forklarer, hvad det er, man skal danse. Og så danser vi det, han siger, hvis vi kan finde ud af det. Men vi har det rigtig sjovt, og der er ikke noget krav om, at man skal komme parvis. Man kan sagtens komme selv. Gør. Og jeg hedder Anders Petersen, og jeg er medlem af Horsens Tandemklub. Og Jørgen her, han er også medlem. Ja. Ja. Og ligesom hatten, så er Jørgen lidt ualmindeligt, og det er dejligt. Vi kører hver tirsdag aften en tur i sommerhalvåret, og vi hygger os gevaldigt. Vi har fået strøm på nogle af cyklerne, og det gør det lidt lettere. Vi kan køre lidt længere. Vi kører typisk omkring 15-25 km på en aften, og det er rigtig dejligt, og vi snakker, og vi hygger os, og vi griner, og vi oplever en masse natur, og så kommer vi hjem bagefter og får en kop kaffe og en snak, og vi griner igen, og så er der gået en dejlig aften. Alle lærer at svømme. Altså som udgangspunkt er mit, alle kan lære at svømme, hvis de har lyst til det, fordi det er selvfølgelig et tilbud til folk, som godt kan lide at være i vand, eller vil gerne lære og kunne lide at være i vand. Har I instruktører til dem, som aldrig har prøvet at svømme før? Ja, jeg er instruktør for børnehold primært, og så også nogle ungehold. Og så er der også nogen, som blandt andet underviser i udspring, og så underviser. Jeg tror ikke længere, vi har haft vandpole, men vi har tidligere haft vandpole. Hvad med babysvømning? Som kigger på, om der sker et eller andet uventet i bassinet. Som instruktør, der skal man have et livredderbevis, og det skal vi sætte i kæmpehjælp, eller vi skal i hvert fald få den gentaget en gang i året. Så det skal vi alle sammen have, hvis man skal være instruktør. Og som instruktør skal man minimum være 17 år. Er det svært
at få unge mennesker til at være aktive i svømmeklubben? Nej. Børnene, der kommer, er rigtig gode til at være med, og vi prøver at blande rigtig meget leg ind i undervisningen, så man også, ud over at lære at svømme, også kan lide at være i vand, og synes, det er fedt at være i vand. Tak, Ro. Hej, jeg hedder Anne Simransen, og jeg er skoleleder for FHF Aftenskole her i Horsens. Men vi dækker også Hedensted og Vejle og Billund, og vi er her i Bytorv Horsens for at fortælle lidt om, hvem vi er, hvad vi laver, og hvilke kurser og foredrag vi udbyder i løbet af en sæson. Og der er ikke noget bedre sted end at komme ud blandt vores kunder og snakke med dem og give dem inspiration til, hvad de kan gå til her i efteråret, hvor de kan blive både klogere og sundere og bedre.